for lidt tid siden, der købte jeg noget oksefedt, noget flomme. Og det ligger her i fryseren, og det vil jeg til at have hakket og smeltet ned. Og så kan man bruge det både i madlavning og til cremer og alt sådan noget. Så fik jeg taget alle 5 pakker ud af fryseren, og så sætter jeg dem på køl indtil i morgen, hvor jeg så begynder at hakke dem. Og nu hvor jeg skal til at hakke alt det fedt, så tænkte jeg på også lige at tage nogle flæskestege ud og hakke, og så lave frikadeller af dem. Jeg har nogle stykker her fra et år siden jeg købte dem. Så jeg tænker også, det går nok at få dem brugt. Så der er 3,5 kilo der, og så skærer jeg nok sværen af, så vi kan få den for sig selv, og så hakker jeg resten. Og jeg fandt også en flomme mere, der havde gemt sig. Så den har også taget ud, og så noget mad her til om et par dage. En rød flæskesteg med broccoli ris, jeg selv har lavet. Nu starter jeg lige med at tage en med ud og skære op og lige se, hvordan det er. Nu er det tødet siden i går aftes, men det er nok nemmest, når det ikke er tødet helt op. Jeg fandt lige nogle flere flæskesteg nede i bunden af fryseren, som har ligget der et år. De er jo heldigvis vakuumpakket, så der skal ikke noget ved det. Men jeg tænkte, jeg kan lige så godt få hakket noget mere, når jeg er i gang. Og så fandt jeg nogle bøffer, som vi kan få her en af dagene. Og noget revet squash tilbage fra 22. Og det tror jeg bare hønsene vi får. Der er ikke så meget grønt til dem nu, så det er fint nok for dem at få lidt revet squash. Man kan selvfølgelig sagtens selv bruge det også, men vi har så meget af det, så det går nok. Så man begynder at kunne se nede i fryseren, at det tynder ud. Så det er rart nok, når man nu er i gang med det her pantry challenge. Så det er fedt fra en okse. Flomme hedder det her. Det er nok det, der sådan er inden i, det er ikke det, der sidder sådan uden på kødet. Så det her det er sådan lidt renere, og derfor så er det godt at bruge til at smelte ned og bruge madlavning og så videre. Nu skærer jeg det bare lidt mindre stykker, så det er kommet ned i min hakker. Hvis man ser sådan noget som det her, så kan man lige fjerne det. Det skal helst være så rent som muligt, og så kommer det ikke til at lugte eller smage så meget af okse, som det ellers ville have gjort. Det her det er i hvert fald allerede tøet godt op, så det behøver ikke at tøre mere op end gjort fra i går aftes til nu. Som jeg fortalte, da jeg tog det ud af fryseren, så mit mål med det, er som sagt at smelte det ned. Og så noget af det bliver brugt i madlavning, og noget af det bliver brugt til hudpleje, lave cremer og måske sæbe af det. Oksefedt, det skulle være noget af det, der er allerbedst for vores hud. Så det er spændt på at prøve. I sommer der dyrkede jeg en masse morgenfruer, og jeg har lagt nogle af dem i olie. De er faktisk ligget i nok et halvt år nu i olie. Og der vil jeg blande noget af den olie med i det her. Fordi at morgenfruer, det skulle have en rigtig god egenskab også i forhold til ens hud. Og så for at det ikke bliver alt for stift det her. Så det bliver blandet op med en anden olie. Det her er den, jeg lige har taget ud af fryseren for en times tid siden. Og den føles ikke engang frossen. Så man begår nok ikke at tage det ud dagen før. Det er nemt at skære i det stadigvæk. Det er sjovt sådan, den måde fedt det er på. Så det er nemt at skære det. Som sagt, så kan man ikke mærke, at det er frossen. Og jo koldere det er, jo bedre er det, når man skal hakke det også. Sådan, så det ikke bliver sådan noget vær fedt noget. Grunden til, at jeg hakker det, er fordi, så er det nemmere at smelte det ned, uden at det bliver branket eller kommer til at smage meget af okse.
når det er mindre stykker, så har det en større overflade, end hvis jeg bare kom sådan en helt klump ned i en gryde. Og jeg kommer nok til at bruge min trykkoger på slow cooker funktionen. Det tror jeg er det bedste. Jeg har før smeltet svinefedt, og der har jeg brugt en rigtig slow cooker, men den gik i stykker for et par år siden. Så nu har jeg bare min trykkoger med samme funktion, så jeg tænker, at det kommer til at gå helt nok. Men ellers må vi jo evaluere senere. Det er de to første pakker, jeg har skåret ud, så dem vil jeg starte med at hakke, inden jeg begynder på det næste. Det var den første omgang, så det vil jeg lige putte over i gryden til trykkogeren, og så går jeg i gang med det næste. Så er første omgang klar, og jeg putter bare mere i efterhånden, så det smelter ned. Og så kommer den bare op der, og så hælder jeg lige en lille smule vand i grunden. Så det ikke brænder fast, inden det sådan begynder at smelte. Det skal ikke så meget ved, fordi vandet det fordamper bare med tiden. Så. Og den har den der slow cook. Så det er den, jeg tænder. Den står på 7 timer, det lader den bare stå på. Og så trykker jeg start. Og så holder jeg bare lidt øje med det hen ad vejen, og nu skal jeg til at hakke det næste. Så fik jeg hakket resten, og det fylder hele skålen, så det er ikke sikkert, at det hele kan være i trykkoren på samme tid, men det gør heller ikke noget. Vores naboer var ved at bygge et eller andet ude i deres have den her dag, hvor jeg optog det, og Holly hun var ude i hundegården, så hun fortalte dem lige, at hun nok holdt øje med dem. Så hvis I kan høre hende i baggrunden, så er det bare derfor. Der er lige en lille smule, det kan være, men det kommer bare lige på køle. Så kører den videre. Det er allerede sunket rimelig meget ned. Man kan se, at der er meget, der er smeltet her. Det har været i gang i halvanden time nu. Så nu kan jeg nok få det sidste puttet i, også som jeg har sat på køl. Jeg kom det sidste år i en balje, så det bedre kunne være i køleskabet. Sammen, at der var cirka 3,5 kilo fedt her. Og så vil der selvfølgelig være noget, der fordamper, og der vil være noget af det, som man tager fra i fedtegræver og sådan noget, som ikke er rent fedt. Der er en lille bitte smule kød i. Og nu har de her andre flæskestege ligget og tød op et par timer, så de er stadig rimelig frosne. Men jeg vil lige se, om jeg kan få sværen af. Så meningen er, at jeg tager
tager sværen af, og den kan vi så bruge til noget andet. Bare lave lækre flæskesvær, og kødet det er skæret lidt mindre stykker, sådan, så det kan blive hakket. Nu ser vi, jeg kan komme igennem det. Som sagt, det er stadig rimelig frossent. Jeg plejer bare at skære det i sådan nogle strimler, så de passer ned i kødhakkeren. Sådan er det her. Jeg fik skåret sværen af de første tre flæskesteg her, men de er for frosne nu til at kan skære dem mere. Så jeg tager lige sværen og lægger tilbage i fryseren. Jeg har været i gang i cirka 2,5 timer nu, og der er kun lige lidt tilbage her, der ikke er smeltet endnu. Tre timer og et kvarter har der været i gang nu, og nu er det hele smeltet. Så nu skal det bare væsken, det vand, der er ikke fedtet, det skal fordampe. Nu har jeg også fået sværen af en af de store stege, og så de tre små har jeg skåret ud, så det er klar til at blive hakket nu. Men for at den her video ikke skal blive alt for lang, så har jeg valgt at dele den op i to, sådan så der kommer en anden video, hvor jeg har hakket resten af kødet, og hvor jeg viser, hvordan jeg laver det til tre forskellige slags frikadeller. Der er den her lille smule skum på toppen, som jeg lige vil fjerne. Det er lidt urenhed. Og så vil jeg tage gryden ud og dække den til, og så sætte den ude udenfor, hvor der er koldt. Fordi så vil fedtet stivne, og vandet vil ligge så ned i bunden. Så det er nemmere at få det fra i morgen, og så kan jeg lige overveje, om jeg vil smelte den gang mere, for at gøre det endnu mere rent. Jeg har besluttet mig for at sige alt det her, og så sætte gryden udenfor med låg på. For der er lidt fedtegræver nede i bunden også. Man kan se alt det her rester, der ligger hernede. Dem vil vi nemlig ikke have i fedtet. Det er det, der får det til at smage af okse. Man kan også godt sige, det er meget finere om det her ved rundet ostelærred eller lignende til at lægge ned i sin se. Det gør jeg måske i morgen, hvis jeg vælger at smelte den gang mere. Man kan rense det med vand. Altså ved at simpelthen hælde vand med i. Ikke så meget, men en lille smule vand, når det er, man koger det. Og så trækker det nogle af de der stoffer ud af det, for det til at lugte grimt. Og så når man lader det hærde i køleskabet eller udenfor natten over, så vil fedtet separere sig, så det ligger så øverst i gryden og vandet nederst, og så på den måde, så kan man nemmere fjerne vandet igen. Og det kan man gøre et par gange for at få et renere produkt ud af det. Nu må vi lige se, om jeg gider gøre det. Til madlavning, det gør det jo ikke noget, at det smager lidt af okse. Det er mere, hvis man vil bruge det til hudpleje, som jeg også vil. Så det er godt, at man ikke har lyst til, at det smager af oksekød, når man smører en creme i ansigtet. Så den her gryde klar til at blive sat udenfor. Den er varm nu. Så her i første omgang, der har jeg bare lige sat gryden her lige uden for døren i gruset. Så har jeg hentet gryden ind. Den er faktisk med at stå ude i 3 dage. Så nu skal vi prøve at se på det. Det er meget fast. Jeg skal lige se, hvordan jeg får det ud. Jeg vil se, om jeg kan dumpe det over i den her pande.
den ikke ud. Så prøv at skære i det. Så kan man se det der snask, der er nede i bunden, det er det, vi skal have filtreret fra. Man kan se langt det meste, det var fedt, men der er lige sådan en lille smule snask nede i bunden. Så det vil jeg lige have væk. Så har jeg lige renset gryden, og så tænker jeg at komme det op i den igen. Og så vil jeg smelte det ned med noget vand igen og rense det en gang mere. Nu er det efterhånden ved at være smeltet det hele, og så får det lov til at stå ved lav varme og simre, sådan så væsken kan fordampe. Når man kan se det koger og det bobler, det er fordi der er det vand i. Hvis det bare havde været rent fedt nu, så ville man ikke rigtig kunne se det på den temperatur det har nu. Så det er derfor at jeg ved at der stadig er noget væske i. Jeg vil også lige have skummet toppen af det. Ligesom når man laver marmelade og sådan noget, hvor man også skummer toppen, det er fordi der ligger nogle urenheder. Så meget af det kan man få væk bare ved at gøre sådan her. Og resten det vil samle sig i vandet, når det er, at fedtet det stivner igen. Ligesom hvis man har noget frityreolie, så vil man normalt ikke kunne se, at det koger, selvom det er rigtig høj temperatur. Det er først, når man kommer ned i det, at man kan se det, og det er fordi, der er det væske, der vil undslippe, fordi at fedtet er lettere end vand. Så derfor, så hvis væsken den er længere nede, så vil den gerne, så når det koger, så vil den op igennem fedtet. Så det er derfor, man kan se alle de her bobler. Og komfuret står kun på 3 ud af 9, og alligevel så er der så meget gang i det. Det er fordi, at når vand det kommer op på 100 grader, så koger det, og så går det over i gasform. Og det er det, man kan se her, der fordamper. Det er derfor, at det presser sig op igennem olien. Så nu lader jeg det bare stå noget tid her, indtil man ikke rigtig kan se nogle bobler længere. Og så vil jeg sige det igennem et ostelade og stille det udenfor, så det kan køle af igen til i morgen. Jeg kan se noget damp, der stiger op, så jeg tænker, at det meste vand det er fordampet nu. Så jeg vil have set det igennem det her ostelade og en si og ned i en ny gryde. Lille bitte smule urenheder, der var tilbage, det sidder i ostelaget nu. Så
så er den lukket godt til, og så kommer den uden for døren og slår igen, sådan så det kan stivne til i morgen, og så ser vi på det igen. Så er det næste dag, og det er stivnet godt igen. Jeg kan se, at det er rigtig fint og lyst, og nu skal jeg prøve at have det op igen. Man kan se, at det er helt rent nu nede i bunden. Der er slet ikke flere snasker, det er meget, meget lidt vand. Så jeg tror, det er klar til at kunne smeltes den sidste gang, og så hældes på de krukker og så videre, det skal i. Ja, det er helt rent og fint. Nu har jeg renset gryden ud, og så vil jeg komme fedtet tilbage i. Så nu får det bare lov til at stå og smelte lige så langsomt, og så ser vi på det bagefter. Nu er det meste ved at være smeltet igen, så vil jeg komme lidt over med røreskål og blande det op med noget morgenfruolie, og så skal det piskes til sådan en creme. Det her, det er min morgenfruolie, så det er en masse morgenfru fra i sommers fra haven, som jeg kom til i det her glas og hældt olie henover. Så jeg vil bruge en fjerdedel i forhold til oksefedtet. Jeg har 500 gram oksefedt, så jeg bruger 125 gram af den her. Så skal det bare lige stå og køle en lille smule af, så det kommer op til stuetemperatur og bliver en anelse fast, så kan vi piske det. Og resten af fedtet, det kommer jeg bare op i nogle glas, og så stiller jeg dem i spisekammeret, og der skulle de kunne holde sig i rigtig lang tid, og så kan man bruge dem enten i madlavningen, eller man kan lave det til noget mere hudpleje. Nu har det stået og kølet af i hvert fald en time, hvis ikke halvanden, så nu må vi lige se, om det er fast nok nede i bunden også, til at vi kan piske det op. Her kan man se, at det er stadigvæk flydende nede i bunden, så det er ikke sikkert, at jeg kan piske det op endnu. Nu prøver vi lige. Nu har jeg lige skrabet siderne ned, og så prøver vi at piske igen. Nu ligner det flødeskum, og jeg har lige afprøvet det. Det er rigtig lækkert og blødt mod ens hud. Så nu skal jeg have det over i mine små krukker.
cremen har fået en rigtig dejlig blød konsistens. Den føles lidt ligesom en købecreme. Selvfølgelig er den en lille smule mere fedtet, fordi det er fedt, man smager på sig. Men jeg er spændt på at se, hvordan min hud vil have det med det her det kommende stykke tid, når jeg prøver den. Det skulle også være rigtig godt til fødderne, hvis man har meget hård hud. Så det vil jeg også gerne prøve. Tusind tak, fordi du kiggede med. Husk at abonnere på kanalen og følg endelig med ind på Instagram også. Hej hej!